Om ikke det ikke inden. Så gør jeg bare sådan her. Alt er bedre end ingenting. Nå. Forkert af mig. Så okay, de har ikke set mig borgerligt. Hvor går jeg med ham? Og nu? Kom, jeg er med til. Jeg er minus. Og pik. Jeg har det hele sikkert. Jeg klipper i opløsning! Nu skal jeg klippe